På Nikolaj Abildgaards lille tustegning går en toga-klædt mand omkring og leder i mørket. Hjulpet af den lygte, han holder i sin hånd. Han rækker armen frem for sig og lyser rundt. Lyser og leder. Lyset fra lygten hjælper ikke stort. Der er ingenting at se, og rummet omkring ham er tomt. Han går alene rundt i et rum uden grænser. Men selvom lyset ikke overvinder det tæt omsluttende mørke, så lader det manden selv være oplyst. Manden og hans toga lyser næsten lige så kraftigt op som lygten selv. Han er helten. Han har lyset i sig og med sig. Hvor lygten stråler rammer, er mørket ikke sort, kun gråt. Men bag mandens ryg, der hvor lygtens stråler ikke når hen, ligesom driver mørket ned over papiret. Abildgaard har lavet tuschfarven gøre arbejdet. Den flyder mere frit og mere ufortyndet af sted her, og har i sin formløshed dannet en næsten truende figur. Som en skygge, der er tungere end slagskyggen på jorden. En fortættet plamage, som følger manden, hvor han går. Det uundgåelige mørke, som også følger mennesker om dagen. Manden, der leder af den græske filosof Diogenes. En af kynismens første udøvere, og en tænker, der lagde grunden til stoicismen. Diogenes, med sin lygte på udkig efter et standhaftigt og nøgternt menneske, var et yndet motiv for malere i 1600- og 1700-tallet, hvor stoicismen vandt stor udbredelse sammen med overbevisningen om værdien af sindsligevægt, urokkelig ro og affektkontrol, og så troen på fornuften som den højeste instans. Diogenes var dog mere end det. Han var skeptisk over for autoriteter og en kritiker af materielt begær. Han praktiserede en nøjsomhedens og en afkaldets filosofi, levede i en stor tønde af ler og smed til sidst endda sit drikkekrus ud, da han så en dreng drikke vand af sine hænder. Den romerske barokmaler Salvator Rosa har i et stort maleri skildret denne beundringsværdige scene på baggrund af et stormfuldt landskab, som lader stoikeren upåvirket. Kun de færreste mennesker var for Diogenes ærlige nok til at give afkald, og til ikke at give efter for frygt, malighed eller hunger efter anerkendelse. Det er derfor, han går rundt med en lygte og lyser, selv ved højlysdag. Han leder efter et ærligt menneske. Abildgaard har i denne tegning tilført Diogenes-skikkelsen sin egen fortolkning. Diogenes er fornuftens og oplysningens helt. Mandig, atletisk på den græske måde, alvorlig, optændt, overladt til sig selv med sit lys, såvel det indre som det ydre. Men han er også det nøgne menneske, som vandrende i mørket aldrig giver op, og som bliver ved med at tro på, at der findes andre som ham. Andre søgende i deres lyskejler, andre ærlige, andre nøgne. Andre, der som han med ro i sind har accepteret, at mørket følger os over alt, hvor vi går, og at dette mørke ikke kan bremse filosofens søgen og et menneskeligt håb om mere lys.